Vi er tilbage. Endnu en nyhed. En nyhed, som jeg personligt blev introduceret for lang tid siden. Og det er der en del af jer, der gjorde også, hvis I var med på de her VIP-events i Hvidovre. De her Facebook-VIP-events, hvor vi blev inviteret med over at se nogle forskellige ting, blandt andet nogle nyheder. Der stiftede vi bekendtskab med den her også. En L4 SL550, deres nyeste og bedste svar indtil videre på en inspektionslampe. Jeg er vild med den. Jeg elsker den. Indtil nu, når jeg har lavet bil, har jeg brugt det rigtig, rigtig, rigtig meget andre mærker af den type lampe her. Men nu er Milwaukee endelig kommet med en. Det er USB-genopladeligt. Det vil sige, det er de her USB-batterier, vi kender. De her. Og på max, der snakker vi 550 lumen. Vi snakker 230 grader roterbare hoved. Og vi snakker tre forskellige modes. Nu kan jeg lige tænde den. Så er der lys på begge sider nu. Mode. Så har vi lys i spidsen. En gang mere, så er det kun den ene side. En gang mere, så er det kun den her side. Igen, begge sider. Og vi har krog, vi kan hænge den. Og vi har magnet. De lamper, jeg har haft det med at gøre før, har blandt andet været Beto. De er der kender det. Gode lamper. Der skal slet ikke herske nogen tvivl om, at det er fornuftige lamper. Men mit problem med Beto var, at de her magneter i bunden, de gik altså til. De fungerede ikke for mig. Nu har jeg lige haft den her hjemme nogle dage og leget lidt med den, og har også allerede haft den med på bilen. Den bliver ikke snaske til på samme måde, som Beto'en gjorde. Beto'en, jeg havde, var uden knækhoved. Det vil sige, den var med fast hoved. Den havde lys på den ene side og i spidsen. Ikke på begge sider, som den her den har. Den her, når jeg arbejder inde i biler, hvor der ikke er kabine, og der ikke er himmel i, og der ikke er alt muligt andet, op i loftet, tænd for den på begge sider, så har jeg altså rigeligt lys til at arbejde derinde. Og mere end det, så har jeg tit min pandelamp på. Og igen, den er jo også med magnet, som vi kender det. Og tilbage igen. Den pandelamp der, den er fantastisk. Den har jeg ikke engang lavet så meget på endnu. Vi har tænkt, den får jeg lige flettet ind på et tidspunkt, og det gjorde jeg så nu. Pandelampen her. Der er ikke nogen grund til at sige en hel masse om den. Jamen, den er fantastisk. Men det er ikke det, den handler om, videoen her. Den handler om den her inspektionslampe her. Vi har USB-opladelig i med stikket der. USB-C. Ellers så tager vi batteriet ud og sætter det i noget, der minder om den her fra min varmejakke. Så kan jeg lade det den vej igennem. Milwaukee, hvis I tilfældigvis lytter med lige nu, det håber jeg nogle gange, I vælger at gøre, så må I altså godt snart komme med en lader til de her USB-batterier her. En, hvor der kan være 4, 3, 4, 5, 6 batterier i, så de kan lades på én gang. Fordi nu kommer den her kolde sæson her, og der kommer jeg til at have min varmebluse på hele tiden. Nu ved jeg godt, I har lagt mærke til det sidste lange stykke tid, at jeg har været lidt i Carhartt og sådan noget, og det fungerer også godt. Man skal ikke have sådan nogen tvivl om, at jeg kommer til at have min Milwaukee varme, den der her langærmede t-shirt-ting på, meget af vinteren, ind under meget af det her. Og den bruger også de der USB-batterier. Men, ja, det er det eneste negative, jeg har at sige, det er, at jeg mangler en lader. Jeg så den amerikanske version af den her. Den kom i sådan en magnetstativlader. Du kunne hænge op og sætte i stikkontakten, og så kunne den lade batterier, og den kunne lade lampen på én gang. Og det synes jeg var sindssygt fedt. Men den her lampe her, 550 lumen, 220 grader, der er ikke så meget at sige om den. Vi har
kunne lige se. Jeg synes personligt, vi har det lys, vi gerne vil have. Så er der mange, der sidder og tænker, 550 lumen, mange af de der andre små lamper og sådan noget, de har. Jamen der snakker vi jo 1100 lumen, og 800 lumen, og 1000 lumen og sådan ting. Og det er ganske rigtigt, det gør vi. Der er ikke noget behov i en lampe af den kaliber her. Til hverken 1100 eller 1500 eller 1000 lumen. 550 lumen er rigeligt. Det betyder også bare, at vi sparer på noget af batteriet. Jeg lavede bil et par timer, og jeg havde ikke noget problem med batterilevetiden på den her. Det er 3 amperes USB-batteri. Og mere er der egentlig ikke at sige om den her. Det er en fantastisk lille, håndterbar lampe. Nem at have med. Kan faktisk nærmest lige være i baglommen. Så deres lyssortiment her, deres det de kalder personlig belysning, vi udvider konstant. Hvis man går ind og kigger, for eksempel på Milwaukee's danske side, deres hjemmeside, så vil man kunne finde en kategori, der hedder personlig belysning. Og der er meget. Der er rigtig meget. Indtil videre, når vi bare kigger lamper, så har jeg en, der hænger derhen, en, der hænger derhen. Det er 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så har jeg en M18. Den følger med i mange af de her sæt her, sådan en lidt klodset lampe. Så jeg har 12 belysningsting, og jeg kunne fortsætte. Jeg kunne finde 12 mere. Det er et fantastisk sortiment, og specielt nu, jeg tror, jeg kommer til at lave en del mere på belysningen nu her den kommende tid, fordi, som jeg lige nævnte før, nu kommer den kolde periode, men ikke nok med den kolde periode kommer, så kommer den mørke periode også. Det er jeg ikke den bedste til i hele verden. Så nu kommer I også til i fremtiden at se mig med de gule briller på igen. For lige at få det her lidt sommerlige. Det tager vi mere på, når vi kommer til noget PPE. Fordi jeg har også nogle PPE-nyheder liggende, og dem skal vi også snakke lidt om. Der er nyheder på vej i alle kategorierne. Det var vigtigt for mig lige at få lavet noget på den her. Vi laver så meget på PowerTools lige nu, og det er simpelthen fordi, at jeg har ikke haft mulighed for og adgang til at komme i nærheden af nogle af de her nye håndværktøjsting og tilbehørsting. Det kommer, det lover jeg. Jeg sover ikke i timen. Jeg prøver at holde mig opdateret på, hvad der kommer af nyheder. Nu var det lige den her, vi havde med i dagens afsnit. Jeg håber, I vil tage imod den, og jeg håber, I kan se en mening med den. De af jer, der laver rigtig meget bil, der er den her altså genial. Hvad tænker I? Smid mig en besked, kommenter hernede, lad mig høre, hvad I tænker om den her, og så håber jeg, vi ses i den næste. Hej.